Der skal række. Halv overtræk. Yes. Ja, fordi det... Det her, det er bare spændende. Det er simpelthen ugens højdepunkt. Okay, men jeg glæder mig til at høre ugens højdepunkt. Jeps. Amning i offentligheden. Ja. Ja. Smæk patterne frem, piger. Og mener du alligevel det? Nej. Nej. Det gør jeg ikke, men jeg synes, det er grotesk, du ikke må på mange restauranter, altså caféer, ikke restauranter. Jo. Fine restauranter, ja, kan jeg forstå. Men jeg vil så alligevel også sige, hvis jeg er ude at spise, og så er det ikke, fordi jeg sipper, og det er jeg så alligevel faktisk en del, så gider jeg faktisk heller ikke sidde og glo på... Nej, men de skal altså dække det af. Ja, men det er jo ikke alle, der gør det. Men det, altså, det holder jeg på, altså... For at du lige giver dit barn noget at spise og har klæde over. Ja, men der er jo så heldigvis ammerum og toiletter. Og, det er der kommet. Ja, det er der. Ja. Men da jeg ammede min søn, så havde jeg også altid et eller andet over, fordi jeg brydde mig faktisk heller ikke om at blive kigget på. Nej, jeg vil faktisk sige, at jeg kan huske, at jeg prøvede med Sebastians farmor. Jeg besøgte hende ude i kolonihaven sammen med Sebastians far. Og der havde din anden ven dernede også. Det var simpelthen så ubehageligt for mig at sidde og amme i hans nærvær, for han sad og nedstyrte fuldstændig. Ja. Fordi man skal jo også huske, at det stadigvæk er bryster, ja. Selvom der kommer mad ud af dem. Og man skal også huske, at de bliver lige pludselig 3 gange så store og spændstige. Og lige pludselig, så ligner det jo de der kunstige silikonepatter. Ja, og de er jo vitterligt fyldt med mælk. Kæmpe. Men hvis de der mænd vidste, hvor ondt de rent faktisk gør, ja. Så ville de nok have et andet blik på det. Men den der følelse af at blive nedstiget på den måde, ja, men det, var det, var, det, var, det var ikke rart. Men, og det var ikke engang offentligt. Jeg tror så alligevel også, der er nogle mænd, der ikke synes om at kigge på det. Fordi de ikke ser det seksuelle i det mere med et par bryster. Fordi nu ser de, at... og det synes de er træls, at vi har sidder og ammer, så de ikke kan se det. Ja, nu fodrer vi i stedet for. Ja, lige præcis. Men jeg ved det ikke. Det er jo svært at sige. Fodrer vi afkommet. Fordi det kunne være fedt at få den fra en mand. Ja, det kunne det faktisk. Det må vi lige... jeg synes, vi skal gemme det her emne også. Og så håbe på, at den kunne vi godt tage op igen. Kommer en mand, der måske vil mærke den der. Ja. Altså her i studiet. Tag en mand med i studiet for at høre hans mening om amning. Ja, det synes jeg var en god idé. Men du er også velkommen til at skrive ned i kommentaren. Ja, for din holdning er. Fordi det er faktisk et godt emne, som også har været op tit. Men husk at like and subscribe. Vi ses.